Ja, hej, jeg har undersøgt fordøjelsessystemet for en drøvtygger. Og fordøjelsessystemet for en drøvtygger adskiller sig sådan set for fordøjelsessystemet for et menneske. Fordøjelseskanalerne består af mund, vom, netmave, blodmave, bladmave, løbemave, 12-fingertarmen og tyndtarmen, blindtarmen, tyktarmen og endtarmen. Og i munden der sker der en mekanisk nedbrydelse af maden. I det maden tykkes, der bliver tilsat noget spyt, som gør sådan, at maden bliver fugtig. Og så anvender konen også sin tunge til at lave sådan nogle fodboller, således at de kan gå igennem svælt og så over til vommen. Og desuden så er der nogle enzymer, som spalter kulhydraterne i maven. Desuden siger man, at en god ko har en god formavemotorik bestående af sekventielle sammentrækninger af muskulaturen i selve vommen. Og hvert formaveafsnit har en kendetegnende overflade. Eksempelvis har vi vompapiller i selve vommen, bikubestruktur i netmaven, lammelstruktur i bladmaven, og disse her overflader udgør ligesom et barriere mellem vommens mikroorganismer og konens blodbane. Så er der også nogle vombakterier, som nedbryder cellulose og forgærer kulhydrater. Så der er altså et symbiotisk forhold mellem konen og de mikroorganismer, der er i mavesækken hos en ko, i det mikroorganismerne nedbryder cellulase til kulhydrater, som konen anvender som energikilde. I løbemaven der bliver proteinerne spaltet af nogle specielle bakterier, og i 12-fingertarmen der bliver tilsat enzymer og galle, og så bliver mavesyren også neutraliseret. Og desuden så optages de næringsstoffer, som nu kan optages, og der er også nogle af næringsstofferne, som bliver nedbrudt. Herover i blindtarmen, jamen der forgærer bakterierne den resterende føde til eddikesyre, mælkesyre og vitaminer, som så også optages. Og det der ikke anvendes, eller det der ikke bliver optaget, kommer ud som afføring. I den næste video vil jeg sætte de forskellige fordøjelsessystemer over for hinanden og diskutere, hvad forskellen egentlig er mere detaljeret.